Velkommen til denne EcoTech-video, hvor jeg vil kigge lidt på indsætning af forskellige komponenter, døre og vinduer. Og så fortælle lidt nogle smarte tips til, hvordan man kan gøre det. Tidligere så snakkede jeg lidt om vægge og notes osv., og det fungerer ikke fuldstændig på samme måde, når vi har at gøre med døre og vinduer. Det er sådan, at vi kan gøre det her på flere forskellige måder. Den ene måde, det er at gå op og simpelthen vælge, skal det være et vindue, skal det være et hul, en void, skal det være et panel, altså et lukket vindue, eller skal det være en dør. Det er ret vigtigt, at vi bruger det rigtige materiale, i og med at de har nogle forskellige måder at opføre sig på i den termiske simulering. Hvis vi nu tager et vindue, så kan vi simpelthen gå ind og tegne det her. Det smarte, det vil måske være at så gøre det på denne måde, hvor vi ligesom skifter til en opstald, og så kan vi simpelthen gå ind og tegne vores vindue, og vi kan selvfølgelig også lave specielle former, vi går op og ser, og jeg ser, at jeg har tegnet et vindue, og jeg går i Visualize, og jeg vil se, at jeg har tegnet et vindue. Det er ret vildt lige at kunne visualize og tjekke, om der egentlig er hul i det her. Fordi, som jeg viste før, så er sådan et vindue her, nu er det jo linket til lige præcis den her væg. Men hvis jeg går ind og unlinker det her, til unlink og går i visualize, så vil jeg se, at nu sidder vinduet faktisk udenpå. Så hvis nu jeg kigger på lige præcis den her væg og går op i selection information, så vil jeg se, at lige nu, der har den ganske rigtig, hvad det hedder, siger den, at vores overflade det er 4,16 kvadratmeter, men det eksponerede område det er 6,7. Det er forkert. Det eksponerede område det er faktisk kun det her. Så lad os lige se, hvad der sker, hvis vi markerer de to ting, vinduet og væggen, og så siger link objects. Og så markerer vi væggen igen, og så vil vi se det samme. Det hænger sammen med, at lige nu kender væggen egentlig ikke dens egne relationer. Så derfor er det ret vigtigt at køre den beregning, der hedder interzonal adjacencies. Det her det vil jeg gennemgå i den næste. Men det her det kunne være den ene måde at gøre det på. En smartere måde, som jeg godt kan lide, det er at i stedet for at markere, det kan også være taget, vi markerer, og så siger vi bare insert, og så kommer vi over det her lille interval, og så ser vi et vindue, og så kan vi simpelthen vælge, hvor bredt, hvor højt det skal være, og hvor det skal være, og så klikker vi der, og så vil det placere det vindue på taget. Så nu har vi altså lavet et tagvindue. På samme måde, hvis vi vil markere en væg, højreklikker, siger insert, så vil vi se, at der er den her child object. Vi kan også vælge altså en manuel måde, bare at tegne vinduet på, som jeg viste før. Så gør simpelthen sådan her, og hvordan man ser, det bliver hurtigt lidt mere upræcist, den måde, man tegner det på. Så nu er vi 3D-editoren, så går vi tilbage, sletter lige det her vindue, og så siger jeg, at jeg vil gerne indsætte en række vinduer. Det kunne være, at jeg havde en plantegning, det kunne også være, at jeg ville gøre det i plan, hvilket kan være væsentligt nemmere. Så jeg markerer den her væg, og så siger jeg insert, enten ved at højreklikke på objektet og gå ned den her vej, eller bare sige insert direkte på jeres tastatur. Så siger child object, og jeg siger, jamen det her vindue, det skal være, det kan være et 12-12, og det skal være 12-12, sådan der. Og det skal sidde i, lad os sige, lad os prøve at sætte det i 600 til start. Så bliver det simpelthen centreret direkte i væggen. En anden metode går direkte til at sige insert, og så siger jeg create from interactive lines drawn in plane. Og det vil sige, nu går jeg bare ned og klikker. Nu kan jeg se, nu har jeg behov for at snap til min linje, så jeg går lige op i hesteskoen, og så siger lines. Nu har jeg simpelthen mulighed for bare at markere den op, og se, der skal være et vindue der, der skal være et vindue der. Det er noget smartere workflow. Hvis vi nu vil redigere et vindue bagefter, så har vi på samme måde som før, kan vi gå ind og dobbeltklikke på det, og så er der en måde, man kan selecte på, man kan simpelthen dragge den her, og så selecter jeg de to, eller jeg kan gå over og sige sådan der, og så selecter jeg de der to, og så ved at trykke på set keyen, så kan jeg simpelthen skubbe den her op, og shift set, så rykker jeg den ned igen. Det er en måde at gøre det på. Jeg kan selvfølgelig også bare gå ind og
tage de her notes og trække dem op og ned. Nu kan jeg se, at jeg kan hurtigt komme til at snappe til noget andet. Så der kan det være rart enten at gå i en opstald, eller simpelthen at låse de her to akser. Nu kan jeg kun bevæge mig på det der. Så nu har jeg så mulighed på den, og jeg kan også gå ind og sætte new notes ind, som vi før, sådan der, eller hvordan jeg nu ønsker, mit vindue skal se ud. Og går lige visualize, så vi tjekker det ud. Det var simpelthen lige en anden måde at gøre det på, og i hvert fald ret intuitivt, specielt hvis man vil lave en mere simpel model, blandt andet for en plantegning, og det vil jeg tilbage til i en anden video, og vise jer, hvordan man gør det.